Goddag alle sammen, og velkommen til en ny video, hvor jeg har Christian med igen. Og han vil vise sin pik på webcam. Nej, det ved du ikke. I hvert fald ikke på min kanal. Det må du selv om på vores, men ikke på min. Hvor jeg lavede en ny konkurrence igen. Fik inspiration af på dig igen. Med det her. Det her, det er kaj, som jeg vil prøve at holde i munden. Igen. Jeg har lige lavet den peber der, som der kommer op igen. Eller kommer op. I må have måske se. Hold nu kæft. Du er fandme bare klam, du er. Undskyld, det er nogle gange er han bare lidt irriterende ham der står og snakker i baggrunden. Jeg ved ikke hvordan han lyder, men altså for jeg med hjelm med det, men ja. Jeg snakker til kameraet, din klovn. Snakker til tv lige før. Nej, jeg gjorde. Jeg så bare lige på det dig har derovre. Nå. Jeg vil begynde på nu, så videoen ikke bliver for lang. Så jeg har mit pølsesutter, jeg har mit vand, og jeg har mit cola. Vandet har jeg så skål, for jeg kan døbe det ned. Og den her gang gør jeg ikke over og spytter det ud, fordi det var sådan lidt, ja. Men jeg vil prøve nu. 3, 2, 1 nu. Vis i munden. Åbn munden. Kom. Kig på mig. Nu er vandet blevet helt orange. Ad. Hvorfor kan jeg det på næsen også? Ad. Hvor kan du klappe det her? Du er helt grøn i hele dit ansigt. Jeg kan godt mærke, at jeg skal have en skyller. Men like videoen. Del den med jeres venner, hvis I kunne lide den. Subscribe. Gå ind og kig på mig og Christians kanal. Den står nede i beskrivelsen. Og kig på Potters kanal. Han har været meget inspiration og meget hjælp for mig til at starte det her. Så der stiller mig nogle flere konsekvenser, hvis jeg kan holde op med det her. Det vil være lidt trist, synes jeg. Jeg synes, det er pisse sjovt at lave. Så vi ses en anden gang. Hej.